Ja, vi har reddet vores konkurrent Odderen fra vindstille og slæbt ham med, så han er sikker på at komme med til start. Ja, så er vi landet i Bogense og er ved at gøre klar til Fyn Rundt på fredag. Bente og jeg, vi er landet med Bing Bing og ligger her og venter på, at Ture, Anja og Fenja, de kommer i deres X79, som vi skal sejle rundt i. Det kan ikke vare så længe. Cirka en times tid, så skulle de være her. Og det venter vi så på. Endelig frem til Bogense og klar til at lade op til den store race rundt Fyn. Her har vi så nogle af de, der er rigtig entusiastiske. Inden så i lasen får de vasket bunden af en dykker. Jeg har hentet vores skilt med vores nummer på. Og den hedder hvad? 42? 42. Herlig. Tracker til at hænge på båden. Den havde sjovt nok også nummer 42. Var det ikke en, man skulle låne? Det eller lige, dig? Det var en, jeg fik stukket i hånden. Nå. Og så en godtepose. Med nogle hatte og noget. Ja, det er jo mageløst. Og noget reklamer. Det er det. Og alt gearet står der, der er pillet af. Båden skal jo ikke veje for meget. Der er mere endnu. Tracking. Palby Fyn kom. 2014. Så er det aftenen før Fyn Rundt sejladsen. Gennem hele dagen der er der kommet både til, så nu er havnen efterhånden fyldt fuldstændig op. Og der kommer stadigvæk nye til, der skal afsted her i løbet af i morgen formiddag. Folk sidder og hygger og har stille før stormen. Thank you.
Valby, det er andet end så at læse. Det er også underholdning her aften før. Det regnvejr, som de havde lovet, gik udenom Fyn i går aftes. Det kom for fuld styrke her til morgen med skybrud og torden og det hele. Og det har vi så stadigvæk efter vejerne af her. Det lyser lidt derude, så det håber jeg kommer den vej endelig starter. Klargøring inden afgang. Ja, så bliver det ikke bedre. Gammel gast og videoen. Jeg ved, hvor længe jeg vil synes, det er lidt sjovt. Indtil at der bliver sagt, ja, når der kommer noget ind, skal der jo noget ud. Første start, der er gået der, det går meget, meget langsomt. Og der er stort set ingen vind. Til gengæld så er der jo helikopterdækken. Så kan de til vinklen. Jeg har også en
Vi sejler ikke. Og her ligger de altså tæt fremme i feltet. Og der, vi kan se en X79'er her, som er hurtig i det her lette luft. Jeg tør, hvad jeg har at sige. Det er sådan om, at det er en kvindelig horsemand. Det var da dejligt. Der er mange mænd forsikring her. Hej. Hej. Hvordan går det? Stille og roligt. Ligger der meget godt i forhold til andre X79'er, ikke? Har du set andre? Er der, ja, der andre? Der var der en heroppe fra... Nå, vi har nemlig ikke set den selv, så nej, jo. Men, om det er noget, du har set dernede, er, så glæder jeg os for voldsomt. Jeg tror, at I er... Jeg har et halvt sømmel foran den. Dejligt. Ja, det kan så går vand. Det godt. Det kan være, den gik i en anden start. Det burde være den samme. Hvor kommer I fra? Fra Nykøbing, Sjælland. Ja. Så. Hvordan er det? Stolte, ikke? Det er lunt. Lunt og stille. Men det går nok over om lidt, tror jeg. Der er lidt. Vi har lige talt med TV2-været. Været som det er nu i den næste times tid. Ja. Jamen, de havde lovet noget hårdt vejr senere, ikke?
fordi det vil være 3-4 meter per sekund. Ja. Om 10 meter, så derfor vil det blive op til 10 meter senere på aften. Ja. Vest. Fra vest. Og I skal skynde jer igen. Rundt om hjørnet, ja. Men vi skynder os så meget vi kan. Ja. Det er dejligt at se blandede besætninger. Det er jo ellers mest herrebesætninger, man ser. Ja. Hvordan kan det være? Det er sådan nærmest familietur. Ja, næsten. Det er min søn. Det er ham, der ejer den sammen med sin kæreste. Nå. Hun gemmer sig. Ja. Og så er jeg så heldig, at jeg er blevet inviteret med. Ja. Så det er jo dejligt. Ja. Og så er der, jeg er bare med. Så er der Lise. Ja. Men sådan er det. Er det hygge eller ræs? Det er ræs. På den hyggelige måde. Ja, ja. Så længe vi er en halv sømil foran de andre, så er det jo fint nok. Ja. Hvis vi kommer bagud, så bliver det hygge. Ja. Tak. God tur. Tak. Hjørnet ved Strib, og der er næsten per tradition ingen vind her. Så kan vi så slås med Maren Jørgen igen. Okay. Yeah. Så er vi tilbage på lands venner. Eller, det der. Det må man ikke. Det må man ikke. Jeg kender ikke hundet. Det er Lise. Ja. Det er tæt her. Kjeld, du skal også til den anden side, der er der ja. Helt vildt tæt. Oh, så kommer der lige sådan en derovre lige nu. Ja. Åh, pis. Det giver sådan nogle bølger om dig. Kan du have en farne forbi? Ja, den er fint på mig. Her om bagved. Nå. Nå, jeg er vidt da.
fornuftigt dækket af. Det blev lidt snært, det der, en spiler på dækket eller noget. Var den nede at køres? Så prøver vi at få lidt mere 160-agtigt. Kan du sidde længere fremme i maskinen? Det vil jeg. Ja. Jamen, jeg kan prøve. Det er fint nok derovre. Det er okay, du bliver derovre. Jamen, der er simpelthen ikke plads til mig. Det er også fantastisk, så vi føles ad hele tiden, ikke? Ja, det bliver super, sagde jeg til mig igen. Ja, det er det. Hvad siger du? Nej, og det fik han. Ja, det her skulle jeg ikke have haft. Nej, den chance for at få det billede. De prøver sig ikke om at være bagud på femte gang. Jeg falder lidt af. Hvis du kan. Ja. Hanne, jeg kan ikke lukke dig til at kravle op i min ærme og hive min ældste ærme lidt op eller ned, sådan at de dækker min... Jeg tror, de er våde, men bare... Jo, det skal lige på evigt. Helnæs. Og klokken, den er et eller andet uhyggeligt om aftenen. Hvad er klokken nu? 11? 22.30. Og vi har en stor del af feltet efter os her. Efter solen er gået ned. Det er ikke engang natte nu. Nej, det er følsomt.
Men det ser sort ud, synes jeg. Lidt. Så er det blevet morgen, og vi er over i Lange, ved Langeland i Storebælt. Det er meget tidlig morgen. Pølsehorn. Ja, giffel. Nå, pølsegiffel. Uden pølse. Men hvad kan vi... Så ligger vi nord for Fyns Hoved og er på vej mod Æbelø. Efter 29 timer, der er vi en flok godt udbumpede sejlere, som egentlig gerne vil have det overstået. Vores konkurrenter, de er splittet for alt inden, og vi kan ikke finde ud af, hvor vi ligger sådan helt præcist i feltet. Så det bliver lidt spændende at se lidt senere, hvordan vi har klaret os. Her har vi så nogle af de udslidte sejlere, der sidder og venter. Anja er stiv som pind af kulde og er nede for at få lidt varme. Og en på øjet måske. Er det rigtigt? Og Lise, hun slapper af med en bog. Dukkebarn. Dukkebarn. For varmen og håber, det starter overstået. Og her der er det spændende interiør efter en lang sejlads. Hvad så, skipper? Vi har fundet dem. Har vi fundet dem? Nej, hvor spændende. Den vil jeg mangle. Den sidste har vi herude. Det var den der otter, som vi kæmpede med sidste år. Efter grundige undersøgelser, så har vi fundet ud af, at der skulle ikke være nogen elmotor i den. Selvom det havde været påstået. Og så er der en paland lidt foran. På en odderen. Som vi også har haft tabt. Og nu er den også fundet. Så vi ligger foran dem begge to indtil nu. Vi mangler en X79 og en Maxi 80 racer, som vi aldrig har set. Og så lidt foran os, der har vi jo så en anden impaler, som vi kæmper med. Ja. Vi ser, om vi henter den. Vi håber. Derover har vi en fin sky med en byge. Og så må vi se, om den giver en lidt god vind. Eller for meget vind. Om vi kommer ind på hydrofoilerne. En fin armboldsky, som muligvis kan give noget gang i den til det sidste stykke ind.
over på styrbord, jo, når vi vender. Så er der målgang ved Bogense Havn. Den store Imark, han går ind lige om lidt. De to lige derovre. Jamen ellers har vi den der bag der. Skal have den bag. Der er masser af plads til det andet mærke, Tue. Du kan bare køre løs. Bare lige på. De går selvfølgelig også, ja. Får vi dem? Ja, det bliver indmærket, og så bliver det også. Ja, vi kommer først til mærket. Det der. Nej, det gør vi, for vi kommer der. Vi går over lige om nu, om et øjeblik. Så, nu kommer vi. Aha, sådan. Og banneren. Ja. Sådan. Tak for kampen. Ja. I lige måde. Så kommer vi rundt. Så. Ja. Ja, vi sidder her med vinderne af Fyn Cup. Skjoldmøs, skipper og skibinde. Og maskot. Og maskot. Efter slaget, der hersker en del kaos.
Men sådan er det jo, når man har været ude at sejle. Ja. Ja, tillykke med det. Ja, tak. Mange tak. Skal du have en sejr sodavand? Farfar. Det var en bro på næve til ham, farfar. Efter alt tumulten ved Fynkoppen, der er der meget stille nu her søndag eftermiddag. Alle serviceteltene, alle sejlerne og alle de forretningsdrivende, der skal halvbyde deres produkter, er væk. Der er helt stille.